sinde med vine, tager jeg til uindgang. Er på tumpet i køen i Sønderjylland. Vi alle først for, når I tøs i ved lands. Det her I kan forbinde, og I skal leve af grænsen. Så morgen når vi kommer, morgen når vi gælder, hvis du ikke har hørt, hør du et hjem, og brække til blandt. Nogen går til præcis, så morgen når vi gælder, morgen når vi gælder. Komme herfra er alle i tvivl, at kun høre hjem et stejligt liv. At lukke øjne, gæt frem og tilbage, og sige for mig selv, til min barndom skal besejre. Morgen når vi kommer, morgen når vi gælder, og hvis du ikke har hørt det, hør du igen. Hvad kan jeg se mig, nogen går til præcis sig. Morgen når vi kommer, morgen når vi gælder. Jeg følte måske på sådan en tyk værdig med det. Men det var altså en, som skilte sig meget ud. Altså hun skilte sig i hvert fald. Hun så godt ud. Og så var hun stille og rolle. Så jeg synes egentlig, det passer faktisk fint. Og så er det næste, det kommer, det er, hvordan man får fat i. Og det kan jeg godt fortælle jer, hvordan det foregik. Det foregik ude hos Strand. Det var julebal i 1966. Der var jeg 15 år. Så min erfaring, der var meget begrænset. Så hvordan man får sig af med det ved jeg sgu egentlig ikke. Men det var i hvert fald ikke på grund af de der sansesønne her i jo. Og en lille indrømmelse må det så ud med nogle måneder senere. Fordi jeg har lidt sådan, at der må sgu have fat nogle pris, skulle have været lidt ærligt. Hvorfor er det, at I er lykkelige, og hvorfor er det, at I er så glade og så fejs, politis? Og når vi sådan kigger lidt, far, hvis vi starter med det, så det vi kan se, det er, at ofte, så har du arm rundt om din kone, eller om en af dine børnebørn, og så et stort smil.
Nogle dage er der rigtig glad. Det er, når du har en stor fadøl foran dig. Det har vi også været mærke til, det har du også tit. Og så det tredje, der gør det rigtig glad, det er, hvis du har vundet af os. Og det er egentlig lige meget, om det er en lille quiz. Italien, der smutte det, og det blev din ski. Ja, men du, det blev godt, du står godt og ski. Fint. Per, tilbage til det. Det var nok så, at han spillede jo 3 division her om året. Det har han også spillet mange kampe. Men jeg vil også sige sådan, at ikke altid, når han har været over følger. Og han må også sige sådan, at har han været over følger, så var det sikkert, at jeg så den helt. Fordi på et tidspunkt, det var flere af det var med, der var vi jo Costa del Sol. Det var efter en sæson, der var det godt rigtig ret til. Der sendte den her stykke hen over, det siger at Bo fra bestyrelsen. Her Arne, de vil sus hen og på den skubbe vores store kajmand i han satte sig i kort, og så skulle han løbes ned. Og det var ned, hvor det var dybt. Og Per, han er en af de få, der stryger ud i vand. Og hvad kan han ikke svømme? Og så var det heldigvis, at de havde Ben Gardin. Han så jo det tidspunkt over følger. Ej, han stand nu andet, og på det tidspunkt, så har han ikke hent Per. Og så har vi ikke haft Per de sidste 40 år. Tak for jeres venskab. Jeg tror nok, de var. Jeg var da lidt bekymret for Per. Jeg har mødt med mange, og han har også fortalt om Jan Tønder, som gik kål. Jeg må jo også sige, at de kom over cykler, og det er når vi fik start. Cirka 100 meter over. Der var jeg nødt til at sige, at jeg blev den trækken, som det blev du af. Jeg så ham ikke med. Jeg kom alene op. Det var en sejr til mænd. Det er ikke forventet i hvert fald, men jeg slaver. Og det er ikke fordi, jeg cyklede meget, men sin ben var vel bedre. 1-0 til mænd, det er det. Mie, den er jo oplevet. Ja, det er jo det. Men vi har en god skitur sammen om. Per han var gerne i front. Det skulle ske nu. Kunne han få lidt sne hen og rus, hvor det lå i bakken, så var det godt. Så må vi jo nok sige, mis skiperiode, der sluttede desværre det er jo. Hvor vejen mere. I var stort set selvforsynende med kød og mælk og grøntsager og det hele. Og så har jeg også fundet ved, også med fisk, det har fundet ved. Det var det meget. Fantastisk, det kunne lade sig gøre. Først arbejdede i skolen i Bærum, senere kom du i skole i Bredevåg, hvor du som 15-årig traf Per og sikkert her. Og det har jeg holdt lige siden. Så jeg har hørt det meste af. Per er født i Brede, i Skrevens hus. Det var William Slaughter. Han har i forretning. Og jeg kan jo huske, at jeg som 6-årig ikke kunne forstå, at mor blev tykkere og tykkere. Nå. Så til sidst så spurgte jeg flere gange hvorfor. Men man fik at vide, at det var fordi hun spiste så mange appelsin. Så den 18. så bør 19. januar kom Per til verden. En ordentlig krabat på 10 pund. Det har nok med noget lige det appelsin. Under vores opvækst flyttede vi et par gange. Først til Misse Sejstrup, hvor vi fik et lille baglokale, som skulle fungere som køkken og stue, og det var på max sæt 4 mand. Og mor hun startede tattoo-forretning der. Det var særligt godt. Og vi kom, samtidig tror jeg, så fik vi en lejlighed med vognmand Niels Hansen,
Og der havde vi, min far han er værksted lige oppe og lavet, og inde bagved der havde vi en stue, og så vil jeg sige, at bad, eller at sovet. Ingen og bad det var nemt. Det var så brættegård. Det var simpelthen det var et menneskeværdigt at bo. Men det boede vi så heldigvis ikke så længe. Og så fik i 1969 byggede de hus i Storgade ved siden af Isberg. Det var meget fint der. Du kom det meget i hvert fald. De har opfølelse. Ja. Og så det var faktisk det, hvor vi fik en ordentlig bo i. Og jeg var 16 år, så var Per en 10. Per, det er jo ingen hemmelighed. Du er totalt fokuseret over alt slags sport. Og at du helst ville vinde. Og så har jeg skrevet en parentes. Det synes jeg bestemt ikke er noget dårligt forkert i. Et par eksempler. Cirka i 8 og 10 års alder. Du spiller badminton. Du går til gymnastik. Du er medlem af gåklub. Og så spiller du koldt. Og så ender du ind. Og den korte bredde. Har I glemt noget? Og den bliver aktiv derhjemme. Jeg tror, jeg siger noget, det vil jeg så ikke lige. Og Per, du spiller op badminton. Ikke bare i bredde. Du spiller jo på mål også. En gang i ugen, så vidt jeg ved. Nå, ja. Du spiller i hvert fald 2 steder. Og så spiller du badminton. Og så spiller du rigtig godt. Det er lige så gerne, vi får helt omvendt. 40 års venskab har vi cirka haft. Vi har fulgt hinanden igennem tysk og sødt igennem 40 år. Og det samme har vores børn ikke. De ses stadigvæk i nyheden af. Det var på håndbold og fodboldbanen, vi lærte hinanden igen. Mie og Susanne spillede håndbold, og vi spillede fodbold. Og ikke nok med det, vi ville det hele. Så kom der en kejlebane i Bremen. Det skulle vi selvfølgelig også prøve. Vi blev fodboldtræner på vores negle. Jeg kan ikke forstå, hvordan i dag vi fandt tid til alt det der. Men det har vi jo gjort. Men da vi har gået til kejlingen for 4 år, så mente vi, at nu skulle der ske noget andet. Vi skulle have noget, vi kunne få pulsen op. Så begyndte vi at spille badminton. Mixstue. Og det gik altid lige stille af. Har vi ikke fået pulsen op før, så fik vi det nu. Og det var på begge sider af det. Og det sjove var jo, at Mie og Susanne, de så frem til hver torsdag, vi skulle spille badminton. Og jeg tror ikke, det var fordi, de så frem til at få skæld ud, for det fik de jo en gang. Og vi ikke mente, de spillede, som de skulle. Men så var vi fri for at lave mad. Så vi fik jo en burger. Hver torsdag aften. Mie og Susanne fik 1 øl hver, vi fik så 2. Det kunne da ikke lave sådan på. Og nu siger jeg, for fanden han der sagt, hvor har vi haft det sjovt. Vi rendte jo sammen både 10 og utid. En fredag aften eller en lørdag aften. Der skulle ikke så meget til før, så fandt vi sammen. Og vi havde jo rigtig hyggeligt. Og specielt en aften, så fik vi sådan lidt ekstra. Jeg tror, vi fik det godt at spise. Vi fik en enkelt eller 2 til. Men så Per han luskede ind i stuen og tændte for fuld volumen på hans elskede BO-anlæg. Der kom John Mogensen, Elvis, ud af røret. Og jeg kan godt sige det, så fik den ikke på det. Vi sang, vi grinede og havde det rigtig sjovt. Men lige pludselig, så gik der vildt med dans i den. Så skulle Mie og Susanne lære os nogle dansetrin. 1, 2, 3, og så lidt tilbage igen. Jeg ved ikke, om det bliver nogen succes. Det må jeg så ikke sige noget om. Men vi har haft utrolig mange fantastiske oplevelser. Vi har været rigtig mange steder, både i Danmark og udlandet. Det er helt vildt, hvor vi har rejst.
Eksempelvis var vi på en sølvbryllupstur til Mauritius. En fantastisk oplevelse, men der var også en speciel oplevelse. Og et par stykker af dem, blandt andet en aften, hvor vi var gået til ro, vi var gået hver til sit, så lød der et ordentligt skrig inde ved siden af. Og det var Mie. Vi drønede ind, men hun så egentlig godt ud. Hun var lidt bleg, da vi kom ind. Men det var sådan 4 ben. Det var rundt op på ben. Nej, det var så stort. Men der gik jagten ind, og på en eller anden måde, så fik vi det ud. Vi kan ikke huske på det. Men så skulle vi da ind til os selv igen. Og kunne hjælpe, om det ikke lå 4 ben på vores seng. Så I kan nok forstå, at hver aften, inden vi skulle gå til ro, så blev alt hermetisk kigget efter. Dyner og laner, hele pivetøj. Døre og vinduer blev lukket. 4 ben, vi havde aldrig en chance. Så for nogle få år siden, så var vi i Sydney og New Zealand. Og i Sydney, der boede vi jo helt fantastisk. Lige ved Harbour Bridge, og skråt over for Operahuset. Og Harbour Bridge, der var der bridge walking hver dag. Og vi gik og kiggede på den her store bog der. Men det var egentlig ikke noget for os overhovedet. Men så pludselig en dag, så sagde Per, ej, hvis du går derop, så betaler jeg. Og det vidste du jo godt, det kom aldrig til at sige. Fordi højt, det er slet ikke mig. Men så sagde jeg, jamen selvfølgelig, det vil jeg også gøre. Og med det samme, jeg har sagt, så vidste han gør det så. Og ganske rigtigt, så gjorde han det. Og mens han blev lænket sammen med de øvrige deroppe, så tænkte jeg, hvad fanden det er, det koster. Men jeg tænkte, 300-400, det kommer jo med. Så lige så stille, så lige jeg hen til en af de der rejseledere og sagde, hvad koster det kun at komme derop? 1.500. Så blev der stille. Men jeg slap med skrækken, fordi der var et par stykker, som desværre var blevet syge, og det havde de betalt for. Så det kom vi ind under. Så var jeg lykkelig igen. Det er hans store oplevelse ud af det. Så har vi Tyrkiet, ikke at forglemme. Vi har været med dernede ganske få gange. Jeg tror, det er 5. i alt. Og det er alle de år, jeg har haft den dejlige vej. Vi har haft så mange gode, utrolige ferier i Tyrkiet. Og det har vi sat stor pris på, og det vil vi gerne benytte lejligheden til at sige tak for det i dag. Vi har nødt hver eneste af dem. Så er spørgsmålet, skal vi have en guldbryllupstur også? Ja, det skal vi. Men det ved I bare lige nu. Nu er vi blevet pensionister i mellemtiden, så er det begrænset, hvor langt man kan komme væk. Så vi har booket en tur til Herning. Ja, men det er med 2 overnatninger. Og årsagen til, at det blev Herning, det er, at vi har været på et restaurant, der hedder Dolphin i Alanya flere gange i måneden. Og der er en tilsvarende i Herning, hvor den samme person arrangerer arrangementer. Og der skal vi op til Candice og det hele. Så det glæder vi os rigtig meget. Mie og Per, Susanne og jeg vil endnu en gang ønske jer tillykke med guldbryllup. Og de fortsat må være sunde og raske. Og bare dyrke nogle af jeres fritidsinteresser. Vi stiller stor pris på jeres venskab. Og håber, at vi også fremover må få mange gode og sjove timer. Skal vi passe os op? Jeg er faktisk kendt i 40 år, så jeg har jeg kom som en sølle sælger fra noget, der hed Nicolai Raket, og skulle ned de 2 par ryller der og sådan nogle varer. Og vi havde fat med selvfølgelig hørt de undersøgelser også. Men efter nogle år, så lykkedes det at få solgt et varer ind til dem. Det skulle også gå så godt, at jeg kan huske, at jeg siger på et tidspunkt, da jeg solgt som højde ned, så siger han, tror du nu, de kan betale? Så siger jeg, det er ikke noget problem, fordi konen hun sagde ikke noget kontor, hun styrer på. Det vidste jeg godt, så det var ikke noget problem. Så, men ellers, Per og vi har jo haft nogle fantastiske år sammen. Både som
havde jeg en, han havde et Bredebro, sammen med Finn og senere, så var det så Per. Og vi havde været i varehuset alt sammen, og ja, Per kom så i bestyrelse senere, fordi mig ikke kunne bruge det. Men sådan var det. Men vi har haft rigtig mange gode kom sammen. Og så, jamen, så begyndte vi så også at lære dem som venner. Okay? Og så har vi så købt en lille lejlighed nede i Tyrkiet. Og så sagde jeg til Per, var det ikke med dernede? Jo, det ved det egentlig godt. Og de kom med dernede, og jeg tror ikke Per, han var sgu ikke så vild med det Tyrkiet, sådan i starten. Det var Tyrkiet. Men nå, de kom med dernede, og vi havde rigtig hyggeligt. Og jeg tror ikke, det gik mere end 14 dage, da vi kom hjem. Så ringede Per, nu har vi spokket lejlighed. Så helt også hver dag. Og der har vi så haft utrolig mange hyggelige timer, det også sammen med Ejlen og Susanne. Og jamen, nu har vi, som altid særlig i gang, og Per, som han købte en hus til i bord. Vi havde bare sådan en lille lejlighed i huset. Så det er en rig, der behandlet det på der. Det har ikke meget sjovt med, men de har en rigtig lækker lejlighed. Det er jo bare mange af det, for nu er det. Og det har vi sådan set også. Og vi har mange gode ture dernede, og markedet, det lå lige bag det. Så når vi så kom derned mange gange med Susanne og Per og Lie, så skulle de så parkere de cykler ned med os, fordi de lå lige ved siden af markedet, og så, når vi så var færdige, så er jo Inge, så hun havde bayerske pølser derhjemmefra, så havde ikke de holdt på pølser. Det var rent lukket, der spiste vi jo svin. Og sådan havde vi også, blandt andet, kan jeg huske, lige på deres strand, der havde vi en eftermiddag, der havde han fået nogle af folk til at ride dernede, og vi sad nede i sand dernede, og vi fik sild og brændevin, og vi fik stærkt dernede med vores plads. Det var altid en tur. Så jamen, vi har haft mange ture dernede. Det er fantastisk. Men det er vi. Jeg håber, vi kan have mange gode år sammen. Det har været fantastisk at have jer som venner dernede i Sønderjyske. Jeg kom fra, så kan man jo komme herned og snakke det gamle sprog, som jeg sagde. Det er dejligt at høre det Sønderjyske. Jeg kommer op fra Skjern sammen. Så det har jeg boet op i 25-30 år, men at komme herned og høre det Sønderjyske sprog, det er dejligt. Så Per og Mie, tak fordi I har inviteret os med, og stort tillykke med jeres kårbold. Jeg kan godt se, det er fandme hver gang, jeg holder en plads til laveren, så det kommer her nu. Jeg kan fortælle, at her for nylig, der havde vi en koncert oppe i Tarm Kirke, og jeg havde boet i Skjern før. Og jeg er så præsident i Lions. Og der skulle jeg så gå op og gøre velkommen til folk, der var der. Og det var jo så, der her i Tørfisk, hvad her han, Anders og, det var Anders og ham, det troede du, jeg Tørfisk. Og så stod jeg deroppe ved og sagde velkommen, og så skulle jeg takke, så sagde jeg tak til Skjern Kirke. Det skulle være en Tarm Kirke. Det er faktisk noget med for mange gange. Nu gjorde jeg det igen. Men skal vi ikke rejse op, så